Go there. Hvad siger du til at være med i dyrekanalen, YouTube-kanalen? Det er her, hvor vi elsker alle slags dyr. Ja, det gør vi. Se, hvad min kollega Martin har fundet til os. Er du ikke en lille sød, lille ven? Så går de tur sammen. Ej, hvor er de søde. Så står du bare og spiser lidt. Det er sådan en bil, der stak hovedet ud bag træet, jeg tænker. Hvorfor? Nej. Det. Okay, jamen jeg kan bare flytte mig. Ja. Den skal altså bare forbi. Den skubber bare. Gør den det? Det er under lige. Vil jeg sige. Det er Vil du sige goddag til dyrekanalen? Det er sådan de ruff. Det er mig, der er æsle. Nej. Ej, æsler overalt. Sid små æsler. Sid små æsler. Sig goddag til dyrekanalen. Nej, det er også for dyrekanalen. Ja. Kom helt tæt på, du er. Det er en, der har hjemme i hus, den. En donkey! Du er simpelthen så sød, du er. Sådan en sød lille æsel. Nå. Nå, den dyrekanal skal finde tilbage til dig. Tag fra i bil, sådan vi kan komme ud og se på flere dyr. Vi parkerede den lige over ved siden af træet her. Lige sådan, hvis man kigger bag. Ja. Det kan man så ikke, men bag træet, der er bilen. Så der skal vi hen. Så dyrkanalen siger tak, og vi ses i en anden video senere i dag. Ja. Yeah.